Forestil dig at få medicin, du slet ikke har brug for. Det oplever nogle børn og unge med ADHD. Tilbage i februar der opdaterede Sundhedsstyrelsen deres retningslinjer for behandlingen af børn og unge med opmærksomhedsforstyrrelsen ADHD. Det gjorde de i samarbejde med KL og Danske Regioner, men altså udenom de praktiserende læger. En ADHD-diagnose den skal stilles hos en psykiater. Derefter så ligger retningslinjerne op til, at det er de praktiserende læger, der har ansvar for at følge op på patienten. Men de praktiserende læger, de føler sig ikke hørt i den her sag, og det er et problem, der skal løses, mener flere. For taberne, det er patienterne. Hvordan oplevede du selv medicin på din krop? Ikke helt på den måde, som jeg fik det forklaret. I 2 år var ADHD-medicin en del af hans liv. Dengang var hverdagene ikke så lyse som den i dag. Jeg oplevede det mere sådan, som om jeg blev en depri. Thor Rasmussen her er 20 år, og så er han en del af en statistik. I 2013 var han en af de 18.000 børn og unge, der indløste mindst én recept på det her ADHD-medicin. Et tal, der er blevet 18 gange større siden 1999. Men hvorfor er den gruppe så vigtig? Det der børn og unge, de har hele livet foran sig, og det er så vigtigt at få dem ind i en god trivsel og en god udvikling. Man medicinerer unge hjerner under udvikling, og så de skal også monitoreres tæt undervejs. Og cirka halvdelen af de unge hjerner, der har symptomer på ADHD som børn, vokser fra dem, når de bliver voksne. Uden kvalificeret tjek risikerer de derfor at få medicin, de slet ikke har brug for. I Randers har de netop afsluttet en undersøgelse. Psykolog Morten Sofus Clausen er en af dem, der står bag den. Så nu har vi genudredt 10 unge, og man kan sige, at 10 unge er jo ikke et signifikant tal til at lave nogle store forkromede konklusioner, men alligevel kan man jo sige, at det måske kan udstikke nogle retningslinjer. Resultatet taler for sig selv. 3 ud af de 10 unge havde ikke ADHD. De havde altså fået unødvendig medicin, heriblandt Ritalin. Og listen over Ritalins bivirkninger er lang. Ledsmerter, depression, hovedpine og kvalme er bare nogle af dem. Dem kan Thor Rasmussen genkende. Min knæ, min led, de begyndte at gøre rigtig, rigtig ondt, for det føltes som om, jeg slidt på dem hele tiden. Jeg fik tinnitus rigtig tit. Jeg blev meget deprimeret, sådan rigtig meget. Men det havde ikke bare fysiske konsekvenser for ham. Så fordi jeg følte mig stemplet, så jeg er en af de drenge. Og ifølge Morten Sofus Clausen er Thor Rasmussens oplevelser et klassisk eksempel på, hvad der kan følge med en ADHD-diagnose. Det er jo ikke rart at have en psykiatrisk diagnose, som man jo i virkeligheden ikke har, kan man sige. Det er jo heller ikke rart at have fået en psykiatrisk diagnose, for eksempel i ens barndom eller ungdom, som det ikke bliver fulgt op på. Diagnosen stilles hos en psykiater. Derefter skal den praktiserende læge foretage opfølgende tjek hvert halve til hele år. Men ifølge Anders Beik, formand for Dansk Selskab for Almen Medicin, føler lægerne sig slet ikke klædt på til den opgave. Du skal have et erfaringsgrundlag, der er stor nok til at vide, om det går i den rigtige retning, eller det går i en forkert retning, hvis du får et barn tilbage, der er blevet medicineret. Til et opfølgende tjek skal den praktiserende læge blandt andet måle højde og tage blodtryk samt veje patienten. Udover det skal lægen også lave et psykologisk interview. En svær opgave, hvis man spørger Anders Beik. Mange steder vil man jo sige nej tak, det er ikke vores bord, fordi man ved, der er nogle andre muligheder. Men det er klart, hvis man er et sted i landet, hvor der ikke er andre muligheder, så er vi jo hjælpersjæle, ikke også? Og problemet kan være, at læger, der egentlig ikke har kompetencerne til det, alligevel tager forløbene op. Der er selvfølgelig nogen, som har nogle færdigheder. Det er ikke fordi, at det behøver at være uforsvarligt, det der foregår. Men det er bare ikke vores faglighed, er ikke grundlæggende indrettet til at tage os af så specielle problemstillinger. Det efterlader børnene i risiko for at blive fejlmedicineret. Og samtidig er psykiatrien splittet. Anne-Marie Råberg Christensen, formand for børne- og ungdomspsykiatrien i Danmark, kan ikke genkende til problemstillingen. Selvom børne- og ungdomspsykiatrien har fået flere og flere ressourcer, så er vi meget presset. Og hvis det var helt ideelt samfund, så ville vi nok helst selv være. Hun oplever, at flere praktiserende læger siger nej til de opfølgende tjek, fordi de ikke føler sig klædt på til det. Men hos Sundhedsstyrelsen mener de, at der er god grund til, at retningslinjerne er lavet, som de er. Hvis de ikke føler sig kompetente selv med den her behandlingsplan, så er de jo deres gode ret til at sige nej tak. Det oplever de i hvert fald også, at flere og flere gør, altså siger nej tak til at tage de her behandlingsforløb her. Men man kan sige, at det ikke er jeres ansvar, at de parter, der ligesom indgår i jeres retningslinjer, de kan leve op til, hvad der ligesom forventes af dem? Det ved jeg egentlig ikke, om jeg synes, det er, at
Jeg synes det er godt, at de har muligheden for at overtage den her vedligeholdelsesbehandling. Det samme gælder egentlig for, at de har muligheden for at stille diagnosen, og hvis de ikke synes, at de har ressourcerne på den ene eller den anden måde til det, så kan de videre henvise. Så jeg synes egentlig, at det er fint, at der bliver lavet noget plads til det. Men pointen med de her retningslinjer er jo netop, at det skal overgå til den praktiserende læge. Så man skal vel ikke på forhånd forvente, at de siger nej, eller hvordan? Nej, det synes jeg egentlig heller ikke, vi gør, men jeg synes, de skal være i deres gode ret til det. Men som sagt synes jeg også, at man kan have en forventning om, at de godt kan tage sig af det. Forventninger eller ej, så vil de praktiserende læger ikke risikere at fejlmedicinere. De vil sidde med ved bordet næste gang. Skulle man ikke have haft praktiserende læger med på råd, da man ligesom udarbejdede de her retningslinjer? Det kunne man godt sige, at det skulle vi måske have haft. Det har vi i hvert fald også talt om efterfølgende. Måske sker det næste gang. Ifølge psykiatrien er de ikke i mål endnu. Jeg vil stadigvæk gerne sige, at vi er slet ikke i land med den her. Tilbage hos Thor er det nu 2 år siden, han sidst tog ADHD-medicin. Der er stadigvæk et stempel på mit bryst. Kommer du nogensinde af med det? Jeg håber lidt. Og græsset er grønnere her på den anden side. I dag har han ikke samme symptomer på ADHD, og musikken, den har han fundet ro i. Tiden vil altså vise, om de praktiserende læger sidder med ved bordet næste gang, der skal laves retningslinjer for behandling af børn og unge med ADHD.